Hey folks, hvad så der? Mit navn er Bamse, og velkommen tilbage til endnu en episode i det her map her, som hedder noget rimelig sindssygt. I Platinum Edition i hvert fald. Jeg er gået i gang med at høste her på Mark 1. Der er taget raps, og det er blevet færdigt siden sidste episode. Og derovre der er der hvede. Det er også klart, at det skal høstes bagefter. Og så kommer det spændende nu. Sukkerrørene, de er simpelthen også blevet færdige, så det bliver spændende. Det er godt nok taget lang tid at få dem færdige. Her er klar til at blive snittet nu. Det er faktisk, jeg tror nok, at det tager dobbelt så lang tid som de almindelige afgrøder, for at være helt ærlig. Jeg er faktisk bare... den her mark her, han gik i gang med at høste, og jeg havde sat tiden helt op, så han nåede at høste en halv mark her, mens det har været færdig i rimelig lang tid. Og nu skal den også lige tumles. Jeg sagde i sidste episode, at jeg ville gøre sådan, jeg ville skaffe lidt penge. Som I kan se, så har jeg kun 21.000. Men det er der faktisk også en god grund til, fordi jeg havde nok skaffet... Jeg mener, det var omkring 60.000 eller sådan noget. Og så gjorde jeg simpelthen det, så jeg investerede i sådan en lille bitte bad boy der. Sådan en Predal gødningsspreder der, fordi det er egentlig fint. Den har en fin størrelse af det, så jeg har givet alle markerne sådan lige en omgang gødning. Jeg tænkte, det kunne lige så godt første gang her, så vi lige kunne få lidt ekstra. Men jo, jeg glæder mig godt nok til de her sukkerrør skal snitte dem og se, hvordan pokker det fungerer. Så kan vi lige sætte ham i gang igen. Så jeg tror, at vi er klar til at starte nu. Men det er en rimelig fancy maskine, det her. Så ja. Turn on. Den skyder det ikke rigtig ud. Prøv lige at hejre over. Jeg tror det er fordi, jeg så skal... Eller skal jeg køre lige under? Eller... Jeg ved ikke helt, hvad for en afstand jeg skal. Jeg tror det er fordi, jeg kører for tæt på uden at være sikker. Jeg ved seriøst ikke hvorfor. Eller skal jeg køre bag den eller sådan noget? Og så derfor. Kan den ikke godt sådan her, eller? Så skal jeg bare lige have... Jeg tror lige at sætte den der fartpilot ting der til. Vi skal lige finde ud af, hvor hurtigt den kører. Sådan her. Det ser rimelig fedt ud, det her, folkens. Jeg har ærligt talt glædet mig til at jeg skal prøve at høste det her, snit de her sukkerrør. Det ser sådan rimelig interessant ud. Så den der, den fjerner toppen, er jeg rimelig sikker på, den øverste der, den gør. Det er alle de løse blade oppe i toppen. Det fjerner den øverste der, simpelthen. Og så den nederste, den tager bare alle de her rør. Ej! Hvad sker der? Ej, hold nu. Hvorfor gør du nu det? Umiddelbart så tror jeg bare, at jeg gør det her, folkens. Det tror jeg, det burde man kunne, men jeg forstår ikke lige, hvorfor den gjorde det der fis, der den lige gjorde. Det var faktisk sådan jævnt trolls. Det forstår jeg ikke. Der stod jo bare, at jeg skal remove tops. Jeg tror lige, det var fordi, de ikke var klar. Det er vist bare, fordi den high worker, der ikke duer ordentligt, tror jeg. Men det er også i orden, så kører vi bare selv. Det er jo også fedt nok.
Men jeg tror nu godt nok lige, at foretrækker for Ironworker til, han er vist lidt... Det her, det er ikke der nemmeste at køre med. Sådan når jeg ikke har GPS-mod eller noget til. Jeg vil lige se, om den ikke kører ordentligt. Jeg ved godt, det er sådan lidt urealistisk, at jeg lige har vognen til at køre herinde, men det var altså lige sådan, den lige hang sammen. Jeg tror lige, at tømmer den her, så kan jeg lige få kørt over med vognen også. Okay, jeg tror bare, at springer. Efter jeg ser den her episode her, så har jeg fået filmen første episode af Fickleback, og det er super lækkert. Lige få sådan et nyt, spændende map ind. Og det her, det er som sagt, den her let's play her, det her map her, Platinum Edition, det er sådan, det er rimelig standard. Det eneste mod, jeg kommer til at have herinde, det er den her udvidelse fra spillet selv, nemlig Platinum Edition. Altså kommer jeg ikke til at bruge andre mods end den her. Så når jeg engang skal til at lave games, sådan multiplayer spil, hvor I så er velkommen til at join, så bliver det det her. Så det er sådan rimelig simpelt. Det eneste, der kræver, det er bare, at I skal have det her. Nu kører den vist ordentligt. Men ja, det eneste, det kræver, det er, at I skal købe, hvis I ikke allerede har den, så skal I købe den her Platinum Edition. Og så er det også en god idé at join min Discord, fordi der er en, der kommer til at sidde og snakke sammen. Der er link nede i beskrivelsen. Og det er også derover, hvor jeg så skriver, når jeg laver multiplayer-spil, så skriver jeg en dag eller to inden, så jeg har god tid til at lige planlægge det. Den her, den er jo egentlig velkommen til at få haven på, så kan den godt begynde at havmarke lidt. Altså, har jeg en plov, jeg kan købe? Jeg kan næsten købe den. Grunden til, at jeg egentlig gerne vil have en plov, det kan godt ske, at I undrer lidt, men det er altså fordi, for at få mest maksimal udbytte, så skal man jo gerne pløje sin marker, i hvert fald hver tredje gang. Men det kan nok godt vente lidt. Jeg vil også gerne hurtigt, vi har jo køer her på gården. Jeg vil rigtig gerne i gang med køer, fordi i det her Platinum Edition, så er der nogle andre slags kvæg. Altså, de ligner ikke. Det er ikke dem, ligesom det er de almindelige. Så derfor så vil jeg sådan rimelig gerne hurtigt prøve det. Jeg forstår ikke, man starter med vægte. Fordi både casen og den her, de har jo frontvægt på. Men der er simpelthen stadig to der. Af en eller anden grund. Men nej, Fickleback derimod, det er sådan et full-on mod-map, hvor det egentlig kun stort set handler om at se, hvor mange mods jeg kan få presset ind i den let's play. Så det er fordi, så er der sådan til forskellige. Nogle de vil se det her, hvor jeg ikke rigtig har mods, andre de vil gerne se det andet. Så det er også fair. Men faktisk, den er ved at være godt fuld nu. Jeg sad lige og tjekkede lidt, fordi jeg undrede mig lidt over, hvad jeg skulle bruge pengene på. Altså, jeg skal jo snart have flere marker, men marker og udstyr, det hænger lidt sammen, fordi hvis jeg har alt for mange marker og ikke så meget udstyr, så kommer det til at være rigtig kedeligt at kigge på, fordi det kommer simpelthen til at tage for alt for lang tid. Så man skal gerne sådan fokusere på begge ting, samle løbende. Så man skal gerne sådan lige købe marker, så skal man også have noget udstyr, der passer til den mængde der. Og lige nu, der har jeg jo kun den her, jeg har en lille vogn, og jeg har en lille harve, og jeg har en lille såmaskine. Jeg ved ikke engang, hvor stor den er. Men det er da ikke, fordi den er så mega stor, den jeg har i hvert fald. Ej, 3,6, og den er 3,7. Og det harve og så, det er jo noget af det rimelig kedelige, almindelige noget. Det er ikke det, folk de sådan gider sidde og se på, når det er alt for lille udstyr, man kører rundt med. Så det er nok noget af det, jeg gerne vil opgradere snart.
Det kunne godt ske her næste gang, jeg så bare skulle så de her sukkerrør over derhen måske. Det ved jeg ikke. Lidt for skaffe lidt flere penge også. Den er fuld. Det er bare i orden. Så vi lige køre hen og få tømt det. Jeg ved ikke helt, hvor jeg skal læse det af henne. Det er jo ikke sådan, så der er noget på fuld pris. Eller hvad hedder det? God pris? Priser. Ah, okay, den er på vej op, men det er stadig ringe. Jeg kan se. Der er to. Bakery. Bakery, det er dem, der har den højeste pris. Som standard ser det ud til på sukkerrør. Åh, sådan en palul, der er 7.000, man slår af. Så jeg venter med at sælge. Så det plejer jeg generelt at gøre. Jeg venter med at sælge sådan alle mine afgrøder til det på god pris. Altså, jeg synes, det er lidt spild, fordi man kan lige så godt lige vente. I stedet for bare at sælge det til en eller anden standard, kedelig, normal pris. Så vi må lige se, om jeg kan finde. Der er noget der, men jeg er rimelig sikker på, at det er møgestakken. Der er noget der. Om det er så til majs, eller det er til dem her. Er så den her? Eller nej, det er vist der, hvor man skal have dyrene ind i indhegningen. Skal vi se, om det er den her, eller det er en silagestak? Jeg ved det, alt talt ikke. Men jeg så der lige stod unload here. Jeg ved ikke, hvor pokker det er, så den kunne unload. Der stod i hvert fald bare unload. Lige der er vel rundt. Det var lige da jeg kørte her, så stod der unload. Unload here. Nå, det er bare lift control, så i. Unload here. Fill level chaff. Så det her, det er altså ja, til silage, græs og majs. Står der sådan, hvor meget man har så? Det står selvfølgelig kun herinde. Kan man finde det inde på mappet så? Jeg ved altså simpelthen ikke, hvor pågår, man skal læse det herhen. Eller skal man have det ind i? Det ved jeg dem ikke. Han har fuld tank igen. Det går, han bliver sådan fyldt rimelig hurtigt. Jeg har også gået det, men jeg havde ikke regnet med, at det var så meget alligevel faktisk. Men det er ikke så ringe selvfølgelig. Men i hvert fald så, folkens, jeg vil faktisk til at stoppe episoden her. Så til næste gang, så har jeg fundet ud af, hvor pågodt jeg skal læse de her sukkerrør af. Og jeg har nok høstet den her mark færdig startet på den derovre. Og forklaret lidt missioner her, så vi har lidt penge at gå godt med. Så i hvert fald så vil jeg sige tusind tak, fordi I har med. Hvis I ikke allerede har gjort det, så husk at join min Steam-gruppe, join min Discord og like min Facebook-side, så går I ikke glip af noget som helst i hvert fald. Tak fordi I så med. Mit navn er Bamse. Pas godt på jer selv. Hej hej. Hvad fuck sker der, mand?